vaniljesukker, fucking honning, 2 forskellige slags teer. Men hvad for en slags te er det? Det er en overraskelse. Det er sådan en mystery saus. Ja. Meget lækkert. Skeen, den er sgu sparet væk. Det er den. Nej. Jeg glæder mig til at se dig smage på det. Ja, det skal nok blive lækkert, det her. Det håber jeg da. Herr julemanden bliver stolt af mig. Julemanden. Nej, der er gået hul på. Nu så se, der går hul på te. Nej, det har jeg ikke. Det skulle godt tegne. Nå, det er fordi te-ting er gået i stykker. Jeg sad og kiggede på den der vaniljeting, ikke? Og jeg så ingen advarsler, så hvis jeg dør, så kan jeg tjene rigtig mange penge i at tage dem til vaniljesukker-firmaet i retten. Hvordan appetit? Jeg sagde jo til dig, det ville være dårligt. For helvede. Det duftede godt. Det dufter af de der billige kager, man køber i Netto. Også lidt af citronmålen. Fuck, det dufter godt, mand. Godt, jeg ikke smagt noget af det. I køkkenet med Mikkel.